Hej alle eleverne. Så er tiden kommet til, at vi skal lave fastelavnsboller i dag. Og vi starter med at vaske fingre. Godt. Og I har alle sammen fået tilsendt opskriften på fastelavnsbollerne her. Det eneste er bare, at jeg har lavet lidt om på den måde, jeg laver kagecremen på. Men det kan vi tage nu, når vi kommer i gang med den. Og jeg har brugt alle ingredienserne af her. Her har vi til cremen, her har vi til selve fastelavnsbollen, og så har vi til glasuren derovre. Jeg starter med at komme mælken og sukker. Og jeg har brugt vaniljesukker i stedet for vaniljestænger. Og så maizena. Og det skal vi simpelthen lige have op og koge sammen. Og der er det meget vigtigt, at I pisker i det hele tiden, så det ikke brænder på. Og det jeg laver anderledes end det, der står i opskriften, der vil de have, at man skal tage æggeblommerne og maizenaen og piske det sammen. Men det har jeg prøvet, og det ville så bare ikke lige lykkes for mig, så jeg simpelthen valgt at nu kom æggeblommen i for sig selv til allersidst, og lige får et ophov. Og nu er cremen begyndt at være tyk herovre. Så tager jeg den lige af kogepladen her, og kommer æggeblommerne i. Og sætter den tilbage igen, og pisker det rigtig godt sammen. Så skal det lige komme sammen bare lige en minuts tid. En skål her, hvor jeg simpelthen kommer cremen over i. Så nu skal den nemlig lige køle af, mens vi laver dejen til bollerne. Og så har jeg sådan en lille trick, at man lige kan tage noget almindelig husholdningsfilm, som man lige lægger hen over cremen, så det ikke danner skind. Så skal den bare køles af. Så skal vi i gang med selve dejen. Og der skal vi så lige have smeltet vores margarine. Og mens det står og smelter, så kan jeg sådan set godt komme sådan noget som æg, sukker og vaniljesukker og vores salt herovre i, så det er klar. Og det er en rimelig fed dej, det her med at gøre. Det skal I ikke undre jer over, at den er meget sådan fedtet. Men det er simpelthen, fordi jeg har så meget margarine i. Så er margarinen ved at være smeltet herovre. Så skal vi lige bare have vores mælk i, så det lige kan køle af. Og så kommer det bare herud. Og der er det bare meget vigtigt, at det ikke er for varmt, inden I skal have gæren i. Det vil lige have her sammen lidt. Det er også lidt, hvis man nu ikke har sådan en rørmaskine derhjemme. Altså enten kan man røre det sammen i hånden, eller også med en håndmixer. Og så gør jeg simpelthen det, at jeg lige mærker på dejen her. Det er sådan, at være lillefinger varm. Har du den sådan lige i overkanten, så bliver du lige lade den stå lidt. Nu er den klar. Så tager vi lige vores skær herovre. Og lige smuldrer lidt ud i mælken her. Og lige lader det køre en gang. Så gør jeg det, at jeg starter med at komme 2/3 af melen i. Ikke sikkert, at den kan tage det hele. Kom lidt mere. Jeg tog lidt mere. Det er altid bedre at komme melen i lidt ad gangen, så man bare plumper det hele i, og så er det alt for meget. Så bliver sådan en tør vej, den får lavet. Helt tør. Så er dejen rødt færdig. Så skal det egentlig bare stå og hæve. Og det kan man bare gøre. Lad den blive i skålen her. Og så lige en viskestykke over. Godt. Nu har dejen hævet. Så tager jeg lige mel
og drys ud på bordet her, så den ikke klister. Og det er sådan lidt, ja, lidt fast dej, men den er også nem at have med at gøre. Den er så lige blevet rullet ud til en firkant. Vi skal gerne have 12 boller ud af portionen her. Og lige sikre, at der er melen nok på, så den ikke klister. Så kan man måske sådan lige gøre det lidt pænt, det betyder ikke noget. Det ser man ikke. Så vælger jeg at dele den 3 gange her. Og så 4 gange den anden vej her. Så man har 12 stykker, sådan 12 nogenlunde firkanter stykker. Så har vi cremen herovre, som er kølet af nu. Og så i og med, at jeg har haft det film på, så er det kommet noget skind på toppen af den. Så skal vi gerne lige have det til at passe med, at alle bollerne får en glat creme. Og den er sådan lidt fast i det. Men det betyder også, at så bliver den inde i bollerne, i stedet for at den render ud af den. Så tror jeg lige, det går. Du var rutineret for det. Så kommer det næste, at man skal have fastelavns på, den er lukket. Og jeg prøver at tage den her en gang. Hvis man nu tager hjørnerne, alle 4 hjørner, lige at presse dem lidt sammen. Og så tager de næste hjørner og presser dem også sammen. Og så lige mase det lidt sådan her. Så man kan se, at den er blevet helt lukket. Og så op på pladen med den. Og der kan man godt sådan lige, hvad skal man sige, rette dem lidt til, så det får sådan en pæn rund fastelavnsbolle. Og det gør man egentlig bare ved dem alle sammen. Godt. Så har vi formet alle fastelavnsbollerne her. Så skal de lige pensles en gang med noget æg. Og så skal de egentlig bare stå efter have lige en 20 minutter, så det er klar til at komme ind i ovnen. Jeres opskrift, det var noget med 200 grader i 15 minutter, men vores ovn, de bliver altså lidt hårdere end en normal ovn, så altså kun kører på 180 grader. Så sætter vi den til 15 minutter. Godt. Så er fastelavnsbollene kommet ud af ovnen, og det ser faktisk fint ud. Al creme er blevet inde i bollerne, som de nu skal. Det ser faktisk rigtig godt. Så skal vi have lavet noget glasur. Altså, I kan selv bestemme, om det skal være uden glasur, det skal være hvid glasur. Det bestemmer man helt selv, det er, hvad man har til. Flormælk, kakao her. Og så har jeg taget kogende vand til at komme i her. Og pas på igen med at komme lidt i ad gangen, så kommer jeg det hele i. Og så bliver sådan noget tyndt noget. Det skal sådan være sådan rimelig fast, så det grænder over af bollerne igen. Godt, så vil vi røre glasuren her. Og så lidt på med det her. Og så kan man gøre det, at jeg har fundet noget, sådan noget kagekrymmel her. Eller harlekin, tror jeg faktisk det hedder. Vi får også lidt mere festlig. Men det var sådan set det. Så god fornøjelse.